Jeg hedder Victor, jeg er 22 år og er født på Langeland og bor så nu i København på Nørrebro. Jeg laver den her video, fordi jeg rigtig gerne vil anbefale et album af en musikkunstner, der hedder Van Morrison. Det er et rigtig godt album af flere årsager. Det har selvfølgelig den musiske dimension, som jeg oplever at være en fantastisk præsentation af, hvor godt og gennemført soulmusik kan være. Han mixer soulmusik blandt andet med traditionel rock, som man kender det, egentlig også sjovt nok irsk folkemusik, og får det altså alt sammen til at gå op i en højere enhed. Den anden dimension af hans album, det er hans lyrik, som for mig, som et ganske almindeligt menneske, er super dejlig til at give mig en følelse af at høre til her på jorden. Hvad enten jeg er lykkelig eller super trist, giver Van Morrisons lyrik og hans musik altså mig en følelse af at høre til her i verden, fordi han omkredser nogle emner, nogle områder og nogle følelser, som jeg kan ikke rigtig genkende til. Og det er altså noget, der er med til at opløfte min hverdag, og hvad enten det bliver gjort i samspil med andre, eller når jeg er alene, så opnår jeg altså en følelse af at høre til her på jorden. Så derfor vil jeg anbefale alle, der godt kan lide musik, specielt soulmusik, lidt udfordrende soulmusik, og samtidig folk, der godt kan lide en nærværende lyrik, og lytte til det her album. Jeg har taget med her, så man kan se Van Morrison, albumet Moondance. Værsgo, klar til en bedre fremtid.